Du har nok hørt om kvadratet på en toledet størrelse, og med det der menes et udtryk på formen a plus eller minus b, og så opløftet i anden. Og det giver altså a i anden plus b i anden plus eller minus 2ab. Og 2ab det er også det, man kalder for det dobbelte produkt. Hvis vi skal se på, hvorfor det her er rigtigt, så starter vi med at regne. Og vi kunne starte med at se på udtrykket med plus mellem de to led. Så vi skal altså se på a plus b i anden. Og det må være lig med parentesen a plus b ganget med sig selv. Og når vi skal gøre det, så skal vi sørge for at få alle led med. Det vil sige, der kommer 2 led fra a her, og så kommer der 2 led fra b her. Det vil sige 4 led i alt. Vi får altså et a gange a, det var et a i anden. Så får vi et a gange b, det var et plus ab. Så får vi et b gange a, det giver altså plus ba. Og så får vi et b gange b, det giver plus b i anden. Hvis vi skriver det rent, så kan vi altså se, at vi får a i anden plus b i anden. Og i det faktorernes orden er ligegyldigt, så er ab lig med ba. Det vil sige, at det sidste led, det kan vi skrive som 2ab. Hvis vi ser på det tilsvarende udtryk med et negativt fortegn imellem de to led, så får vi altså et udtryk på formen a minus b i anden. Og det giver altså lig med a minus b ganget med sig selv. Og vi sørger for, at vi husker at få alle 4 led med. Så vi får altså til at starte med et a gange et a, det gav et a i anden. Så får vi et a gange et minus b, det må give minus ab. Så får vi et minus b gange a, det må give minus ba. Så får vi et minus b gange et minus b, det må give plus b i anden. Hvis vi skriver det rent, så får vi altså et a i anden plus et b i anden ligesom sidst. Og faktorernes orden er ligegyldigt, det vil sige minus ab er lig med minus ba. Det vil sige, at det sidste led skriver vi som minus 2ab. Og vi kan nu se, at kvadratet på en toledet størrelse a plus eller minus b i anden er lig med a i anden plus b i anden altid, og så enten plus eller minus det dobbelte produkt.